Jeg er blevet krænket i årevis af en overordnet, som var 20 år ældre end mig, og som havde både kone og børn. Han kørte sådan et sygt magtspil, hvor i det her ønske om sex indgik. Og hvor min ansættelse hele tiden var i fare. Så jeg gik på æggeskaller i alle de år. Han insinuerede ofte eller erklærede åbent direkte seksuel interesse, både mundtligt, på sms, på mail. Nogle gange sendte han mig sådan nogle beskeder, når vi sad i møde med andre mennesker. Om at han ville i seng med mig. At han ville gå hjem og onanere til mig. At han ville tænke på mig om aftenen, når han knaldede sin kone. Han skrev og snakkede ofte om, at jeg skulle have smæk. Han talte om min kønsbehåring, om mine bryster, om min røv til andre mennesker. Og han kritiserede ofte min krop i den sammenhæng. Folk vidste ikke rigtigt, hvad de skulle gøre. Så de fleste slog det hen som sjov. Han fortalte sådan nogle mærkelige, opdigtede historier om mig, eller fantasier til andre mennesker. For eksempel fortalte han pludselig en samarbejdspartner, der sad lige midt i forretten på en meget fin restaurant, at kort forinden havde han haft mig op på hotelværelset, og jeg var gået nøgen rundt inde på hans hotelværelse. Og det havde jeg ikke. Og så fortalte han om, hvordan mine bryster så ud, når jeg bevægede mig, og at min røv var for lille, den kunne ikke hoppe ordentligt. Og samarbejdspartneren, hun anede ikke, hvad hun skulle sige. Han beordrede mig ofte til at komme op på hans hotelværelse om aftenen. Typisk, når han havde fået noget at drikke. Jeg ignorerede det. Det hele. Ignorerede det. Ligesom min strategi hele tiden var at være professionel. Og så lade ham om at være mærkelig. Jeg forestillede mig, at jeg havde sådan en stor, tyk regnjakke på. Og at alt det der, det bare gled af. Som om det regnede med lort. Flere gange konfronterede jeg ham også med det. Bad ham om at stoppe. Men det blev det bare værre af. Og jeg var faktisk rigtig glad for mit arbejde. Jeg var glad for opgaverne. Men det endte med, at jeg sagde op. Hen imod slutningen af min ansættelse, bad han mig skrive under på, at jeg ville slette alle hans sms'er og mails og forskellige andre beviser på hans underlige opførsel. Men jeg nægtede at skrive under. Så lavede jeg stedet en log over forholdet. Jeg har ikke vist den til nogen. Jeg har ikke fortalt ret mange om det. Og godt nok bare ikke alt det ballade, det vil udløse både for ham og for mig.